terrassen der. Ja, hold da op. Det kan ikke være dem, vi så Nej. fra den anden side. Det var det ikke. De ligger for langt væk fra vandet. Ja. Det må være længere fra. Ja. Nej, hvor er det flot. Det bliver en god film nu. Ja, for søren. Jeg er spændt på, hvor det er færdigt nu. Ja. Se, der Det er er flere også deer flot. ones. Det er også et flot hus. Ja, Ja. og flere deer ones. De fleste bliver jo nok holdt for køl. Ja. Det må være den til venstre. Ja. Det er ikke noget dårligt sted at bo her. Ja, ikke det værste, nej. Ret isoleret. Ups. Og vi skal opsøge. Se her, du hold da kæft. Hvis der er flere bygninger nede til vandet, jo, det kan godt være den, vi så. Det kan det sagtens Ja, være. det kan godt være den, vi så. Fordi den er... er spændende. Det er sgu ret fedt. Se det derinde. Og kæft, det er lækkert, man. Det hele. Er det slut nu? Det tror jeg ikke. Nej. Og lige sikre mig, at vi kan komme fra. Foreløbig kan vi det godt i hvert fald. Altså, der stod jo heller ikke noget med lukket vej eller sådan noget. Nej, det er ikke. Det er offentlig vej. Der er offentlig adgang. Men det er jo ikke noget, der sådan. Det bliver jo sikkert kun vedligeholdt af beboerne. Vil jeg antage. Det tror jeg også. Men der står heller ikke privat vej, Nej, så men det kan jo være, det ender her, for eksempel. måske. Det er også flot. Det er lidt ældre, men det ser Ja. hyggeligt ud. Det slutter ikke. Nej. Det er da utroligt, hvad man ikke så finder nu. Ja, Det synes jeg er utroligt. Jeg må nok sige, at jeg elsker det lille smule. ja, det er ikke det værste, vi har prøvet endnu.
Ja, det gør det. Nu går du lige en durk ind i skoven, du. Det skal jeg da dele med mine... Det skal den i hvert fald, ja. Den skal jeg nok downloade. Hele den der strikning Søhøjvej der. Ja. Den villaerne og det hele. Ja. Det vil de elske. Ja. Nå, og så er der en picnicbord. For det ikke skal være noget. Det er sgu da hyggeligt. Altså, men havnen er sikkert på en eller anden hovedvej. Ja, det vil sige, vi er på vej op mod vejen, men der er et pænt stykke vej deroppe, jo, ikke? Ja. Men det kan jo være, det ender op ude på hovedvejen. Er det en hovedvej der? Ja, det er Jeg tror, der ender vi. Randers, vejen mellem Randers og Hadsund. Ja, jeg tror, der ender vi op. Sikkert. Ej, hvor er det flot, mand. Ja, det er skide lækkert. Hvad er det for nogle kabel? Ja, det der ligner sådan nogle bredbåndskabler rent faktisk. Okay. Ja, der er jo også nogle huse. Ja. Så fører de sgu bredbånd helt herud i skoven til husene derhenne. Ej, hvor hyggeligt det her. Med dammrund. Ja. De må jeg nok sige, men hvordan i alverden kommer affaldbilen dernede? Den kommer her. Nu er vi ude på Alfarvej igen. Jo, men altså alle de andre steder. Det kører der på den vej her. Ej, hvor er den flot der. Ja. Det er så lidt mere alpin, vil jeg sige. Alpin-stil. Ja. Tror du, den er med på film? Ja, det er jeg sikker på. Så hele den strækning her til hovedet fra der må vi køre ind. Ja, og så kommer vi ud på den samme vej igen. Ja, ukortet. Hvad for noget? Hele den der strækning Ja. på film uden kats. Ja. Jeg kan godt tænke mig. Ja, men det kan du få, ja. Det her behøver vi ikke, men Nej, nej.